Nørre til Rigshospitalet. Der var nogen, der græd. Egentlig må jeg ikke fortælle dig, hvad der sker internt i Mona, sagde han, men... Mit navn er Dr. Helmer. Jeg forstår ikke svensk. Den slags ting må ikke ske. De har tegnet fra mig. Jeg forstår ikke, hvad du taler om for fejl. Jeg har ikke gjort noget fejl. En, der rigtig kaldte. Der var en, der græd inde i elevatoren. Og jeg kunne ikke nænde at gå fra hende. Jeg måtte sørge for at blive indlagt igen. Hvad er det, du sagde, du var henne? 11 uger. Du må huske alt det her foster er mindst 25 uger. Er det godt eller dårligt? I aften bliver det en uhyggelig aften. Vil der blive sorg? De onde vil læ, det gode vil græde. Hvem far var det? Det er professor Mosgaards søn. Hvorfor skal det være så svært? Vel beredt for at tage den gode med det ud. 巨匠ラースフォントリア最新作、世界を震撼させた伝説の北欧ホラー。巨大病院キングダムで起こる数々の不可解な事件。また一人謎の声に導かれていく。一粒の火だけだ。今、伝説の扉が開かれる。Är ni alla svenska? Exodus är sett i gang. Vad har skett med din syn? Jeg har lol. Manatas Peluk Hina. Kingdom Exodus 脱出. Kingdom 1-2 も一挙同時公開.